De vil nu få lejlighed til at høre et foredrag af Erik Gerner Larsson, holdt på Martinus Center år 1970 om sommeren. Desværre har jeg ikke titlen på foredraget, da de første par sætninger ikke er kommet med på båndet, men man kunne nok passende kalde det det billede af døden, som jeg lever på. Masterbåndet er venligt stillet til rådighed af Erik Grevelund. Foredraget varer i alt 48 minutter. Da der anvendes symboler, betyder det, at foredragsholderen af og til må vende sig bort fra mikrofonen, hvorfor gengivelsen af stemmen vil blive betydeligt svagere. Burde der være to emner, som altid, så at sige, hver eneste dag, ja, jeg vil sige det, virkelig hver eneste dag, burde optage det, burde være noget, det ligesom havde som en åndelig baggrund. Det ene har jeg talt til dem om, det er bønnen, fordi bønnen er så umådelig vigtig. Vi har jo et kraftfelt, fordi vi har en lang række selvoplevede erfaringer i livet, ud fra hvilken vi handler, og ud fra hvilken vi i mange tilfælde kan handle rigtigt. Men så er der et felt, hvor vi vakler, et felt, hvor vi møder vores videns grænse, og hvor kampen står mellem begærledet vilje på den ene side og kontrolleret begær på den anden side. På det område, og der kæmper vi hver dag, kan ingen regne med virkelige sejre, med mindre det kender bøndens umådelige kraft, fordi det derigennem, som jeg har forklaret dem, kan danne en kanal direkte til guddommens hjerte. Men der er et andet område, som er lige så vigtigt, og det er døden. Og står mange mennesker i dag negativt over for bønden, står de endnu mere negativt over for døden. De vender faktisk ryggen til den, så længe som det er muligt. Trods det, at denne død er deres allerbedste ven. I sig rummer nøglen til den lyseste og den skønneste af alle oplevelser. Menneskene har gjort døden til noget mørkt, noget frastødende, noget, der vil tage det, de kalder livet, fra dem. Og dog synger digteren, at også han er kun her på træk og hører andet steds hjemme. Ustandselig hører vi de intuitivt benådede fortælle os, at vort liv her er en flygtig gæsterolle. Og hvor flygtig den er, går op for dem den dag, de virkelig trænger ind i tilværelses mysteriet og opdager, at det tager næsten 30 år at danne hjernen til vågen bevidst sanseoplevelse. Og langt de fleste mennesker afgår åndeligt ved døden mellem 45 og 50. Så har de dannet sig en eller anden art af filosofi, eller slet ingen filosofi, så lever de på vanefunktioner, og man kan ved samvær med dem meget hurtigt, intuitivt opfatte, så at sige, hvem de er, og hvor begrænsede de er. Det var disse mennesker, Jesus havde i sine tanker, da den unge mand sagde til ham, at han først måtte begrave sin far. Han ville gerne følge ham, men han ville altså først begrave sin far, og så siger Jesus disse mærkelige ord: lad de døde begrave deres døde. Og deri havde han ret. Men døden er ikke et problem, der alene angår det jordiske menneske, og døden er slet ikke det problem, som vi i almindelighed forestiller os. Derfor vil jeg meget gerne i aften prøve
at tegne for dem det billede af døden, jeg selv lever på. Det billede af døden, som altid giver mig fred, og som altid, jeg har skrevet om det før, selvom jeg altid over for de mennesker, der sørger dybt, prøver at udtrykke min medfølelse, så ønsker jeg enhver, der er gået over grænsen i mit hjerte, tillykke. Jeg har i mine foredrag i år sagt til dem, at vort liv foregår mellem to nøgne punkter. Vi kommer nøgne til denne verden, og vi skal gå nøgne. Det vil så sige, at inden for disse to punkter ligger vores livs oplevelse, ligger det hav af illusioner, som gror frem, synder brydes og efterfølges af nye. Men mennesket, der hvor det lever i dag, ved næsten intet om sig selv. Det ved ikke, at den lille krop, der bliver lagt i en mors arme, at bag det eksisterer der en strålende evig gudesøn, som evigt har været og evigt skal være, og som nu iklæder sin ånd, ny materie, låner fra far og mor, om nu må bruge barndom, ungdom, før han eller hun igen står ved den gyldne grænse, han eller hun overskred ved sin foregående død. Det er meget vigtigt, at de altid for deres indre syn fastholder denne enkle kendsgerning, at de er nået ud fra hvilken der stråler energi, en energi, der altid vender tilbage til dem, og i scene sætter deres skæbne, at de i dem har en skaberkraft, og det er spændingen inden for denne skaberkraft, der danner deres bevidsthed, det seksuelle mysterium, som de her ser udtrykt ved disse to vældige elektriske poler. Her har vi gudesønnen i sin egen verden. Her har vi det jordiske menneske. Det jordiske menneske lever i tilværelsens mørke zone. Det har på nærværende tidspunkt den mest begrænsede bevidsthed, det i hele denne spiral udvikling har haft. Det kender intet til sin evige fortid. Det ved intet om sin evige fremtid, og derfor sker der uundgåeligt det, at mennesket i denne tilstand ikke er i stand til at opfatte Gud på anden måde end i kraft af spændingen i sin egen sjælelige struktur, der gør, at hannen søger imod hunden og omvendt. Vi har altså her en verden, hvor mennesket er mest uvidende. Og hvad vil det sige? Det vil sige, at mennesket her er i helvede, og at helvedes korteste definition er den, at det er alle ulogiske begærs udfoldelsesområde. Alle ulogiske tankearters basis. Her lever mennesket under den begærledede viljes svøbe. Og derfor må den salighed, det lys mennesket her oplever, så at sige altid koncentrere sig igennem det, det retter sit begær imod. Er det inden for mand-kvinde-området, er det forelskelsen. Forelskelsen udløser den største digterkunst i verden. Våg at sige til en ung mand eller en ung kvinde, at den person, hun elsker, ikke er så fuldkommen, som han eller hun forestiller sig. Og de vil i almindelighed da ikke opleve en menneskelig reaktion, men derimod en hilsen fra dyreriet. For den hvide gudinde og den hvide gud står uplettet, og dræbtes de i det øjeblik, der ville det forblive uplettet i meget lang tid. Men det er jo kun få den slags ting,
sker. Mennesket lever videre, og den gyldne periode afløses af den grå hverdag. Og hvorfor bliver hverdagen grå? Fordi hverdagen er Guds korrekturlæser på selskabt lykke. På begærledet lykke. Langsomt falmer billedet, og en skønne dag, ja, så er mennesket i en helt anden og langt mindre skøn tilstand. De har udlevet hinanden, og sker der en ny solopgang for den ene af parterne, så vil denne solopgang uværlig for den anden til at falme endnu mere, endnu hårdere, endnu ukærligere. Derfor vil vi se, det gælder ikke alene mellem personer. Mennesket får et hus og jubler over det, og dog har man kun to lykkelige dage, for er den sidste dage. Sidste dag er det lykkeligste, nemlig den dag, man sælger det. Og det samme gælder med biler, det gælder med radio, det gælder med alt. Hvorfor? Fordi der her taler om hunger og mættelser inden for meget begrænsede områder. Men de skal, når de tænker på livet og dets evighed, vide, at al bevidsthedsdannelse opstår som spænding imellem disse to poler, den maskuline og den feminine. Og at denne spænding her hen hos mennesket nu er blevet så stærk, fordi lyset fra en ny verden stråler ind over os, at det forhold, som her betyder lykke i det egentlige dyrerige, hvor det er skønhed, liv, salighed, ja, selve livets mening, herhenne for utalte millioner, meget hurtigt bliver livets forbandelse. Det vil så sige, var det ikke således? Hvad ville der ske? For det spørger meget få mennesker om. De konstaterer det. De ser det omkring sig. Men de spørger meget sjældent, hvad er den dybeste mening med dette forhold, at mennesker er imod hinanden, som de er. Det er den enkle, at hvis en mand eller hvis en kvinde kunne fylde et andet menneskes livshorisont med lys og strålekraft hele livet igennem, der behøvede man ikke Gud. Derfor er det således, at mennesket ikke oplever en solopgang i forhold til det modsatte køn, men det mennesket opdager, at det kan leve uden en mand, det kan leve uden en kvinde, men det kan ikke leve uden Gud og opretholde sin indre harmoni og sjælelige balance. Derfor skal vi erindre dem alt. Denne skabelseskraft, denne skaberkraft, udgør altså spændingen mellem polerne i deres bevidsthed, og jo mere fremskridende disse poler er, desto mere vil spændingen i deres bevidsthed skabe lidelse, erfaringer, og dermed åndelig vækst frem imod en helt ny verden. Vi har her noget dybere væsen, som alle få mennesker er fortrolige med. Det er ikke alene deres egen bevidsthed, ja, det er det. Det er også Guds bevidsthed. Vi har udgang gennem, og det har hele Guds bevægelse. Dette vælge i Lyshavn. Sit bag. Som skrækker sig. Det vil så sige, at det er Guds primære bevidsthed. Det er lysets verdener, det er de verdener, hvor de og jeg i virkeligheden hører hjemme. Men for at kunne opleve disse stråle verdener, må man opleve Guds sekundære bevidsthed. Og denne sekundære bevidsthed opleve Guds spring til den højeste lysets verden. Hvorfor? For i den høje lysets verden, begynder det levende væsen at blive mæt af lys. Men nu har vi disse rige og biskonsrige, og som det kan blive sammen med ægt og ægt, og vi derved og gør denne lille skole her, og så endda kun i den lille afsnit, som er der helvede for alvor kan. Det er meget vigtigt, at vi forstår, at lys og mørke
er illusioner. Det vi kalder mørke er kun kamufleret lys. Der findes ingen lidelse, uden der skjult i den inderste væsen ligger et rosenblad. Ligger en kærlig tanke, en hjælp fra Gud. Ikke en eneste i en spor kalder til jorden, uden at det ikke bliver spildt. Ikke en eneste tårer løber ned af et menneskets kind for at gøre det fortræd, men for at rense dets øje, så det gennem den lidelse, det oplever, kan se meningen, hensigten, med den og den særlige brug. Det er dybere vigtigt, at vi får en plan, vi kan følge. En plan, som stemmer ind overens med vores selvoplevede erfaringer. En plan, som hverken bærer spor af mystik eller noget ubegribeligt. En plan, som lyser os i møde rent og enkelt, fordi det kan efterspores inden for det felt, hvor vi har vores erfaring. Vi har set diamanternes udstille verden. Sagtens lyst for sin. Vi har set farvernes illusionerne skønne verden. Og alle vi, der kender livets bog, vil altid kunne glemme Martinus sætning, at så længe der findes en blomst, kan erindringen om en højere verden ikke slettes ud. For i selve blomsten møder vi jo hele det herlighedsliv, som hører disse høje verdener til. Blomsterne er i langt de fleste tilfælde bygget selvbefrugtende. Vi har dobbeltfrugtigheden i næsten den eneste blomst, vi ser på vores øje. Først har planten blomsten nærmer sig. Først når blomsten overgår fra en almindelig plante til en fødlædende plante, så først mæves en plante, først køber planten, så først køber almindelig at tage frem. Men selv det har, altså fra plantens start, så vi nu er skønne, hvor jeg ikke vil vide at tage over grænsen til dyrbevidsthed, hvor i det enige dyrerige, selv der hersker intuitionen fuldstændig. Overalt. En hver plante, en hver blomst, et hver dyr er inkarneret intuition. Vi kalder her ikke kræfterne for intuition, vi kalder dem for instinkt. Men instinkt er kosmisk automatfunktion, hvis rødder går helt tilbage og går helt tilbage i fjern. Når de ser en plads, bevæge sig hen over et hustag. Når de ser en lille lærke stige mod skyen. Når de ser mågerne følge en båd, ser de lige ind i Guds værk. Og de ser fuldkommen kosmisk automatik, som vælger disse væsener skæbne frem imod højere verdener. Nu er deres sjæle sovende. Langsomt begynder de igen de lidelser, de møder i kraft af deres egen adfærd. Der vågne og en ny bevidsthed danner sig. Men det er dog først helt det og bare, at bevægelsen står sig i lejbevægelsen. I nu kan de sagens rige som dyr. Det er først heroppe, at det langsomt rejser sig ud af dyrerigets rækker. Står på to ben. Begynder at se omkring. Begynder at give tingene navn. Og så begynder lavinen at rulle. For inden for dette område, helt fra dette område, skal det opleve udsekundære bevidsthed, hvor han kunne blive født i hans primære bevidsthed, i hans regnbevidsthedsverden. Så ser de ikke dem selv. Der er sakker, der er deres skabe kraft, de har mineralet i deres krop. Deres regn, de kunne være brugt. De har en anden bevægelse, deres organisme. Tingene fungerer, går frem, de siger selv, det gror, og de ser, hvordan vi skal indtage en næring. Og det gælder én ting for mennesker, som det gælder for planter. Det er bedst for dem alle sammen at have varme fødder. Står en stor plante med kolde, rødder, så dør den.
sten, som blomsten åbner sig mod solen, ser de trods alt helt anderledes ud en vidunderlig sommerdag, hvor solen varmer ned over fra alting, lyser skønhed imod dem. Vi har plantens natur i os, vi åbner os for varme, vi lukker os for kulden, både fysisk og psykisk. Og heraf er vi så altså til solen, hvor Gud er blevet åbnet og blevet erstattet af mennesker, eller blevet erstattet af en ting, vi drives imod, et begævet og spillet rolle, altså ambition. Og derfor må vi vide, at netop derfor spændingen mellem polerne er så voldsom, som tilfældet er i vores verden, derfor helvede af omtrækning af alle andre mennesker. Vi har der, det vil vi jo være, at det skal være andre, det er ud, at det er mere tid, i alle fremmede verden, hvor vi har det mange personer. Vi har godt fra, det er ikke på i den, vi skal kun gøre på plads, at det er ikke den gang, den er så vigtig. I ved, jeg betragter dem som lærer, I ved, jeg betragter dem som mennesker, som i deres handlinger, som oplyser, hjælper og vejleder mennesker, og derfor skal vi være orienteret i ganske speciel ting i dette symbol, som langt de fleste, jeg har mødt, overhovedet ikke har skabt med tanke, trods det, at det er en af de allervigtigste symboler. Tankearterne kan vi selv læse, at der ikke er en symbol, der er heller ikke en symbol. Gud, at man kender de øje for øje, og kan han, det har de egentlige dyreri, det har jeg for det offentlige dyre, men de stater der har lidt blik for dem, de lever mere arbejds, spænding mellem grupperne, der er en sådan art, at de er væk, begynder at indtræde, der er altså i deres bevidsthed en konstant kamp mellem menneskenaturen i dem, som vokser og dyre naturen, som kun vil vige under deres eget viljes tryk. De skal ikke tro, at man kan gøre sig fri af de dyriske tanker og drifter, bare for et eller to liv. Lad dog være med at lege med tanken om høj udvikling. Tag blot ideen i deres sjæl, men gå dog ikke hen og hæft sadler på andre mennesker og omtale den eller din som høj udviklet eller den eller din som primitiv. Hver eneste gang den lyst kommer over dem, glem dig altså Jesus ord til her kan være dem til umådelig hjælp. Den som synes er stum, til vel til han ikke kan. Her er ganske jævne, almindelige mennesker. Vi er ikke genier,
og kan heller ikke gilde os ind at lære det. Vi er mennesker på godt og ondt. Derfor må vi lære os at forstå, at Gud gav os evigheden til at sejre i, og det er bedre at tilbagelægge to skridt i moral og helt i viden, end det er at gå to skridt i viden og gå ned i moral. Derfor siger jeg til dem, som lærer jer til, overalt hvor de andre lærer der mennesker, så det er dem, de er i forhold med, at Gud har givet hver eneste menneske rigelig tid til at nå disse mål, og at enhver form for kunstig åndelig udvikling uundgåeligt havner i den fanatisme, som langt mere er at tænke og bruge, end den er vinder og sjæl. Derfor ønsker jeg, at vi kan sætte ud og understrege op, at disse lande kommer til at kæmpe med, selv når lyset fra en høj værste tegn ind for sjæl, kan lyset være en svær. Vi har altså glemt, hvilket tanke sker, og se altså, hvor langt det trækker sig, det er rigtig mennesker, vi kender sig som nogenlunde. Men hele tiden er dens menneskes bevidsthed under udvikling, og derfor ser de, når vi ser ind i et menneske, ser et billede, ikke er et menneske, op i himlen. Det lader sig ikke gøre. Det er sekundære ting. Man bliver vegetar næsten uden at ane det. Det falder af, når man skænker det ikke en tanke. Men lever man i feberagtige syner,
om bøffer, så er det ikke tiden at blive vegetar. Jeg vil her aldrig kunne glemme en lille oplevelse, jeg havde, jeg underviste i buddhistklostre i Bombay. Og der var en lille buddhistmunk fra Thailand. En vældig sød og smilende fyr. Jeg har vist dem billede af ham en gang, og vi talte så om kødspisning en aften. Solnedgangen, hvor vi sad og røftede disse dybe ting. Så sagde han til min vældige forbløffelse. Det er godt, man var iblandt orientalere, som ikke, hvor man ikke skal forhaste sig. Han sagde, jeg elsker kyllinger. Og så sagde jeg til ham, hvor kan du, som har vandret på dine fødder, helt herop til Bombay, hvor kan du tænke dig at spise kyllinger som buddhist? Åh, sagde han med de gladeste øjne, jeg længe havde set. Buddha er så tolerant. Og lad mig her sige det samme om Martinus. Han er også så tolerant. Der er ingen grund til for det. Ved hjælp af en forandret ernæringsmåde at skabe ulykker og elendighed omkring dem. De bør tænke hele tiden, og så bør de i deres inderste hjerte altid vide, hver eneste gang de står over for at ændre deres sjælelige strukturer, altså give afkald på dette eller hit. Viljen. Tænk altid i deres hjerte. Viljen ser vor Herre på. Tingene kommer altså til. Tænk på spiralen, hvor langsomt alt har udviklet sig. Evigheden står til vor rådighed, og Gud kræver ikke det urimelige eller det umulige af noget. Jeg har sagt engang i et foredrag, at det eneste jeg synes om feriebyen her er, og jeg deler her Martinus synspunkt, vi synes begge, man lærer for lidt, man skulle kunne smile lidt mere, fordi det skal sige, at Gud fordrer jo ikke, det fordrer han måske af den indre missionen, at man skal se meget tragisk ud i ansigtet, men en kosmolog ligner langt mere Buddha. Dette uudgrundelige smil, dette som at modparten aldrig kan vide helt, hvad man tænker, for man skal ikke såre noget menneske ved et åbenlyst smil inden for felter, hvor der måske nok var grund til et åbenlyst smil. Jeg kan give dem et lille billede fra det virkelige liv, som jeg har oplevet det for mange, mange år siden, kom der en meget klog dame, en professor, inde til Martinus, og fortalte ham, jeg sad i den anden stue, der var glasdør imellem, så jeg kunne høre det meste af det. Hun fortalte ham, at hun var altså lige så højt åndeligt udviklet, som han var. Men hun havde en forfærdelig træg afkøring. Mave var så dårlig. Og det chok, jeg fik, da Martinus, som dengang var midt i skabelse af sine store symboler, og ikke altid så blid, som han er nu, sagde ganske stille og venligt, tak de Gud for den dårlige mave, ellers er jeg bange for, at de meget hurtigt havnede på en anstalt, hvorefter damen gik. Og så sagde jeg til Martinus bagefter, var det ikke lidt hårdt, at du sådan sagde, at hun kom på en klinik for mennesker, der ikke længere havde kontrol over sig selv? Og sagde han, det var vist nødvendigt med en lille chokkur. For det er jo tragedien ved mennesker, at de ikke forstår, at de lidelser, de har, er en henvendelse fra Gud til dem om at passe lidt på. Og det er det med disse høje åndelige kræfter. Vi skal være varsomme. Disse sår i sjælen skal læges. Disse talentkerner skal blive som disse talentkerner, der bestemmer livet efter døden. Disse talentkerner her, de skal fjernes, men de skal huske at tage det med ro. At vokse langsomt. Den, der vandrer sit liv tålmodigt frem og bærer de tilskikkelser, der kommer med tålmod, kommer længere end den, der forandrer sig fra mandag til lørdag. Der er mennesker, der er bængler om mandagen og engler om lørdagen og bængler igen om mandagen. Og der er jo ingen grund til denne komediespil. Det er kun forfængelighed, der driver mennesker til den slags desperate beslutninger. Nu vil det ikke det mere. Og ikke det mere, der deler jeg Mark Twain's opfattelse af tobaksrygning, at det er ingen kunst at holde op. Det havde han gjort mange gange. Og det gælder på alle felter. Forandre dem. Ha' viljen. Se kursen. Forstå, at de bør forandre dem. Men gør det på en sådan måde, at de vinder sympati og agtelse omkring det. Og ikke sådan, at pludselig er de meget, meget langt fremme, og så er de igen helt tilbage. Fordi disse ting, de er ikke resultatet af et liv,
De er resultatet af hundreder af liv og kan ikke ændres på et liv. Og så fjerner vi da deres krop. Nu er de i dødens forgård. Nu er de gået over denne grænse, som vel nok bliver deres livs skønneste, ufattelig skønne oplevelse. For det gør den. Jeg sagde til dem, at døden er vores allerbedste ven. Og hvad venter man af sin allerbedste ven? Andet end et vældigt knus, et favntag, en modtagelse, og i dette tilfælde en modtagelse over al forstand, lys og skøn. Men før man træder ind i dette lys, så må vi gøre os klart, at vores liv ikke har været så stor en succes, som vi så gerne vil have, det skulle være. Det afslører disse talentgærner her. De skaber en proces, vi har lært at kende under navn af skærsilden. Men de skal ikke frygte den. Overhovedet ikke. Fordi mennesket, det kosmisk søgende menneske, som allerede her har gjort op med sig selv og lagt sin kurs om, oplever skærsilden allerede her. Det oplever skærsilden hver gang det svigter sig selv. Hver gang det ikke er i stand til at holde de idealer, som det ser op til. Den sorg, som der er i dets hjerte, er skærsilden fortyndet ud over dette liv. Dette menneske går billedligt talt ved døden, absolut ind til sin herres glæde, altså ind til en lys og skøn verden. Det er uhyre vigtigt, at man lærer mennesker, som man er i berøring med, at blot de dog har viljen til at ændre sig, så er en ny kurs allerede født i dets hjerte. De vil se, og de vil opleve det i deres eget liv, at det er så uendelig lidt, vi i virkeligheden vokser, men det er så uendelig rigt, vi bliver belønnet, om vi vokser ved det, vi kalder døden. Det, at hjertet standser sit slag, er jo ikke døden. Døden er først indtrådt i det øjeblik, disse talentkerners virke er sat ud af funktion. Det bliver de af vores skyldsrand umiddelbart efter døden. Man går jo ikke fra ude fra landevejen og ind i et pænt hus uden at tørre fødderne og hænge sit tøj i garderoben, vel? Døden er en sådan kommen udefra til noget meget smukt. Man kan ikke træde ind i denne høje lyse sal, før man har afført sig de snavsede, udslidte klæder, og det er disse talentkerner. Kærlige sjæle bortfjerner dem, bortsuggererer dem fra vores bevidsthed, men ikke på en sådan måde, at de forsvinder. De bliver billedligt talt hængt ind i en garderobe, for der kommer en dag, hvor de må forlade festsalen og vende tilbage, og så får de i garderoben udleveret alt dette igen. Det har de med dem. Det er adgangstegnet til den verden, de da skal vende tilbage til. Men mens de er der, så er det alle disse, der lyser og bunkler og skaber skønhed omkring dem. De har billedet af døden skønnest her på det fysiske plan, om de betragter en larve. De ser disse grådige væsener, der ikke bestiller andet nærhed. De ser en dag, forpupper de sig. Og så ser de det samme jeg, som var i larven. Det samme jeg, som er og skaber puppen. Det samme jeg sønderbryder denne puppe, og ud kommer den skønneste sommerfugl, den skønneste fjeril, fordi den kommer frisk ud af sin puppe til denne verden. Den åbner sig normalt altid, når solen skinner. Sådan vil de komme ud af deres puppe, som udtrykker alt dette her. Så vil de stråle og lyse i alt dette. Derfor skal de vide, at når man taler om døden, så er der tale om, på den ene side, de som kosmisk forsker, kender den store kosmiske død, hvor Mikkelsen har betinget, at de nu er trådt ind i en ny spiralkredsløb,
som har sit store tidsperspektiv. Og så er der den lille lokale død. De dør hver eneste aften, når de lægger dem til at sove. Undrer mig altid, at mennesker, som børster deres tænder, gør sig pænt til natten, at de samme mennesker kan gå ind i søvnen uden den lille simple ting at bede en bøn. At gennemgå dagens bevidsthed i sine tanker og sige til sig selv, det der, det var dumt. Det vil jeg prøve at lade være med at gøre en gang til. Simpelthen lave et lille stilfærdigt regnskab over dagens forløb og takke Gud for, at det nu ligger i sin gode seng. Når selve den død kommer, som adskiller det fra denne tunge krop, der ser billedet ud, som de ser her. Mennesket, nu er det tegnet for de troende mennesker, men det er i princip det samme. Der er mennesker inden for den gamle verdens impuls, som direkte ved døden, man ser deres ansigt, lyser op af et vidunderligt smil. De har et syn, kan ikke længere forklare det, og i dette syn går de bort og efterlader et hylster, men smilende som en sidste hilsen fra dette væsen. Og der er mennesker, der angst kæmper imod det, at forestille sig djævle osv. Men begge disse to typer oplever hurtigt, at disse tilstande bortsuggereres, og de kommer ind i høje, lyse verdener. De kommer ind i det rigtige menneskerigs begynderzone, visdomsrige, den guddommelige verden og salighedsrige, hvorfra de vender tilbage. Mange mennesker spørger, jamen bliver vi da ikke borte i århundreder? Og jeg må svare dem, nej, det gør vi ikke. Afstanden mellem inkarnationerne er meget kort for små børn under 5 år. Altså små børn, ikke under 5 år her, men altså små børn. Børn, som simpelthen ikke er nået at komme frem, de er kun borte højst 5-6 år. Det er ikke let at sige noget tal, fordi alle væsener er forskellige. Men jeg var sammen med Shanti Devi i Indien, og hun døde jo i barselseng og dokumenterede for en hel verden, at hun kunne huske sit foregående liv. Vi talte meget om det, og hun fortalte, hvordan hun, da hun døde, der kom 2 mænd med en borger hen til hendes seng og løftede hende ud, og til sin store forbavselse så hun sit legeme ligge i sengen, mens hun selv blev båret bort. Og hun blev altså båret til den hinduverden, som hun dyrkede, og fra den hinduverden vendte hun altså tilbage til jorden cirka 1 år efter. Hun var omkring 20 år, da hun døde, og havde hele sit tidligere liv præsent i sin bevidsthed. Og hun sagde en ting til mig, som jeg vil sige videre til dem. Vi sad en dag stille og talte netop om reinkarnationen som virkelighed, altså som faktor i selve den daglige tilværelse. Og hun sagde da, Gerner, menneskets liv nu bringer det sorger nok. Intet menneske skal ønske sig at kunne huske erindre smerterne fra sit foregående liv. Det er for tungt. Alt for tung en byrde for et menneske. Det havde været det for hende, det prægede hende. Og det ved jeg, det vil præge alle mennesker. Hvorfor? Fordi vi i dette liv er moralsk mere værd, end vi var i det sidste liv. Vi er større denne gang, der er sket en vækst, og der er dog ingen grund til at gå tilbage. Selv om den fysiske form, den forrige gang af det fysiske liv, fysisk set måske var mere strålende, så er det dog kun en illusion. Det drejer sig om. For hvert eneste menneske i dette liv, det er helt enkelt at finde sin åndelige kurs. Finder det den, begynder det at ændre sin junglementalitet til menneskementalitet. Begynder det, som digteren siger, hvad du evner kast af i din nærmeste krav. Alt for mange mennesker vil gerne hjælpe hele menneskeheden, men ikke være god ved den, de lever sammen med. Det er ikke kosmisk logik. Bliv som små lysende sole i de kredse, hvor de lever. Lad menneskene kende på dem, at de har et højere og et renere syn på livet, end disse mennesker har. Vær Guds repræsentant for disse mennesker i form af venlighed, overbærenhed, hensynsfuldhed, næstekærlighed, evne til at tilgive, evne til at tie. Og menneskene
vil elske dem for, som inderne siger. Man oplever aldrig, at blomsten kommer til bierne. Bierne må komme til blomsten for at få honning. Og jo mere åndelig viden, sand viden, ikke pseudoviden, der er alt for mange, der leger med disse kosmiske analyser, uden at forstå, hvilken farlig kraft de leger med, der burde stå, som der står på højspændingsmasterne, berøring livsfarlig. For det er farligt at komme for tidligt ind i disse felter. Men jeg går ud fra, at de er modne, siden de er her. Jeg går ud fra, at de forstår, at disse ting er ikke åndeligt intellektuelt legetøj. Det er dødsens alvor for mennesket, som i kraft af sin åndelige hunger er blevet bragt hertil. Lær at forstå, at på samme, altså om de behandler disse ting på ægte vis, ikke bare leger med dem, ikke bare skal spille interessant, og ikke bare, ja, ser jo så meget besynderlig mystik, umoden, sjældig udfoldelse i vort tid, at man samtidig godt kunne føle trang til at drage et slør for sit ansigt. Forstå, at virkelig udviklede mennesker er jo de stille i landet. Det er dem, man ikke ser, men det er dem, man mærker. Der stråler fra disse mennesker en magnetisme ud, som drager mennesker til dem. Mennesker åbner sig for dem, og jeg kan sige dem, at intet menneske oplever nogen større sjældent kompliment, end den, at et andet menneske åbner sit bange hjerte for en og søger hjælp hos en. Det er det, der er deres livsmission. Det er blomsten. Det er den tilstand, de skal nå frem til at være sådanne sjæle, der ved deres indre åndelige klarsyn læger de andre sår, de smerter, trøster der, hvor trøst behøves. Kort sagt, ved deres færd gennem livet tegner en lysende stribe af velsignelse, gør de det, der åbner i døden himlens port sig for dem, og de går ind til deres herres glæde. Tak for i aften.